Jeg står her, hvor der i aftes fandt sted et voldtægt her på handicaptoilettet, og vi har fået at vide, at der er øjenvidne med en gammel mand, der har været her. Hvordan har du det, Ole? Ja, det er godt nej. Og så vil vi komme videre til overvågningen, hvor vi har fundet ud af, hvad der sker. Voldsomme scener. Nu tilbage til jer i studiet. Offeret skulle angiveligvis være en 12-årig trans. Vi har her et billede af stakkels offer. Vi har så også et billede af den mistænkte voldtægtsmand. Her er han.